I've never seen you look this bright. Fouriers udviklingstese. Denne model er opkaldt efter Jean Fourier, som var fransk økonom. Han levede fra 1907 til 1990. Modellen blev lavet i ca. 1950 for erhvervsudviklingen i et område. Udviklingstesen byggede oprindeligt ud fra erhvervsudviklingen i Frankrig fra 1800-tallet til 1950 og var egentlig fremskrevet til år 2100. Han mente, at modellen kunne bruges til alle landes udvikling. Det figuren viser er, at de primære erhverv som landbrug, fiskeri og generelt de råstofproducerende erhverv i begyndelsen beskæftigede sig med op til 80% af arbejdsstyrken. Senere kom de sekundære erhverv og dominerede arbejdsstyrken. Det bearbejdende erhverv som f.eks. industri. Industrisamfundet blev forvandlet til et servicesamfund med ca. 80% af arbejdsstyrken i de tertiære erhverv som transport, service, handel og administration. De fleste i-landes udvikling har fulgt Fouriers udviklingstese, men dog passer den ikke særlig godt med u-landenes erhvervssammensætninger. Dette hænger for eksempel sammen med, at moderne industri er mindre arbejdskraftintensivt. Den demografiske transitionsmodel. Den demografiske model viser et lands befolkningsudvikling ud fra 4 forskellige faser. Den viser fødsels- og dødsrate. Fase 1. Fase 1 viser det førindustrielle samfund. Her er både fødselsraten og dødsraten høj. Selvom der fødes mange, dør der også mange, så folketallet er stabilt. Dødsraten kan variere meget fra år til år som følge af hungersnød og epidemier. Gennemsnitsalderen i befolkningen er også lav, da det antal år en nyfødt i gennemsnit vil leve er lav. Der er brug for, at børnene deltager aktivt i landbrugsproduktionen. En anden årsag til, at dødeligheden er så høj, har noget at gøre med underernæring og fejlernæring på grund af sult. Sygdom rammer hårdere, da kroppens immunforsvar ikke får den nødvendige ernæring. Sygdom og hungersnød er med til at holde samfundet i fase 1, da de syge i befolkningen er uproduktive. Fase 2. Her er landbrugsproduktionen blevet effektiviseret, og dødsraten begyndt at falde. Folketallet begynder at stige mere. Det stiger eksponentielt efterhånden, som forskellen på dødsraten og fødselsraten stiger. Samfundene i Danmark og Europa gik ind i denne fase i forbindelse med en omlægning af landbrugsproduktionen. I Danmark skete det i slutningen af 1700-tallet, da stavnsbundet blev ophævet. Markerne blev fordelt på en måde, så bønderne selv kunne fastlægge de dyrkningsmønstre, som de havde lyst til. Landbrugsudviklingen medførte en betydelig øget produktivitet, således at færre led af underernæring og fejlernæring. Der kom bedre transportmuligheder i Europa, da der kom jernbaner. Det betød, at madvarer lettere kunne transporteres til steder, hvor der var brug for dem. Hungersnøden blev formindsket i Europa i 1800-tallet. Andre årsager til, at dødsraten falder, er blandt andet forbedret hygiejne, adgang til rent drikkevand, kloakering og bedre personlig hygiejne medvirkede til, at børnedødeligheden faldt. Denne udvikling skete i takt med, at man fik bedre viden om årsager til sygdomssmitte. Flere børn overlevede end det førhenværende år, hvilket medførte, at antallet af børn og unge voksede med en markant stigning. Befolkningens gennemsnitsalder faldt også. I dag er det kun meget få lande, der befinder sig i fase 2. Fødselsraten har været faldende en årrække i de fleste fattigste lande, hvilket så placerer dem i fase 3. Fase 3. Fase 3 begynder, når fødselsraten begynder at falde. Det hænger ofte sammen med, at samfundet begynder en industrialisering og urbanisering. Folketallet vokser stadig, men meget langsomt. Der er i denne fase flere årsager til, at fødselsraten falder. Forældre behøver ikke at føde så mange børn som førhen, for at være sikre på, at de overlever til voksenalderen. Kvinder begynder at uddanne sig og få arbejde. De får hermed en anden betydning end blot at være husmødre. De har hermed mindre tid til at opfostre børn. Da urbaniseringen og industrialiseringen stiger, stilles der krav til forældre om, at børn skal gå i skole. Børnene bliver udgift for familien, da skolegangen kræver anskaffelse af tøj og materialer. Folk fik en bredere og bedre viden om prævention og benyttede sig også mere af det. Børnearbejde bliver væsentligt nedsat efter en lovgivning i en række rige og vestlige lande er blevet vedtaget. Børns værdi for familiens økonomi bliver mindre, og der opstod også problemer med at få passet børn, eftersom begge forældre var på arbejdsmarkedet. Når fødselsraten falder, falder børn og unges andel af folketallet. Gennemsnitsalderen kan stige, og befolkningen bliver ældre. Samfundet vil i en periode være i en positiv situation, hvor andelen i den erhvervsaktive alder er stor. Der er stadig ikke mange gamle mennesker, og der fødes stadig færre børn. Fase 4.
Fase 4 starter, når fødselsraten er lige så lav som dødsraten. De er på et stabilt niveau, og folketallet er nogenlunde konstant. Fase 4 starter i de modne industrisamfund. Her er andelen af de arbejdende inden for landbrug faldet til ca. 10%. Størstedelen af befolkningen lever i byen, og levestandarden er høj. Her ses et kort over København fra 1710. Folk placerer sig efter råstofskilder. I fase 1 bor de på landet, da det var det primære erhverv, og det som folk arbejdede med i 1710. Voldene er lukkede, det vil sige, at handlen også er lukket, og man kun kan handle inden for sin egen bydel. Et stort areal er landbrug, og et lille stykke er by. I 1800-tallet begynder fase 2. Industrialiseringen begynder så småt at gå i gang, og færre folk arbejder med landbrug. De sekundære erhverv indtræffer i Danmark. I fase 3 flytter en stor del af danskerne fra landet til byen for at få bedre arbejde, men også for at bosætte sig. Her er både industrialiseringen og urbaniseringen i gang i Danmark. Befolkningsvæksten falder, da både fødselsraten og dødsraten er faldende. Fase 3 er en forholdsvis lang fase, da den forekommer sent i 1800-tallet og fortsætter helt op til 1900-tallet. I fase 4 er fødsels- og dødsraten konstant. En stor del af befolkningen lever i byen, samt at levestandarden er høj. København er nu forholdsvis udviklet, taget i betragtning af de andre faser. Der er generelt set en højere indkomst, som sætter sit præg på levestandarden. Fase 5 er ikke med i den originale demografiske transitionsmodel, men eftersom at et land som USA befinder sig i den, er det klart og tydeligt, at Danmark også bevæger sig hen i fase 5. Konsekvenserne ved at være så tæt på fase 5 er, at livsstilssygdomme som diabetes bliver skabt af os selv og vores høje levestandard.